Hej, mit navn er Niklas, og jeg er instruktør i løfteriet. Det vi godt kunne tænke os at få lidt hjælp med, det er at se, om vi kan få skrabet nogle penge ind til at få bygget et bad her. Alle vores medlemmer, de træner hårdt, og de sveder meget, og de kunne godt tænke sig at komme ud uden at lugte af det selv samme sved bagefter. Det vil vi gerne hjælpe med. Det, der er sket inden for det sidste år, det er blandt andet, at vi har været udsat for en orkan, som blæste loftet af. Hvis I kan se det. Deroppe er der sådan nogle smarte træplader, der er blevet sat i, fordi at der blev sgu hul. Og det, der så skete, det var, at vandet løb ned ad væggene, ned igennem resten og rørene, som I kan se derovre, og simpelthen fyldt op i resten af vores træningscenter nede i bunden med vand. Det var ret nederen. Men det har også bare forhindret, at vi har kunnet bygge, og forhindret rigtig, rigtig mange ting, fordi vi simpelthen ikke har haft råd på grund af alle reparationerne, følgevirkningerne, strømafbrydelser og alle de her ting. Så vi har brug for noget hjælp. Her kan I se resten af vores første sal. Der er efterhånden kommet lidt af hver heroppe, men lige herover kunne vi rigtig godt tænke os at få bygget det her bad. Men som I kan se, der er ikke så meget lige nu. Hvis vi kan få samlet 35.000 kroner ind, så har vi råd til at bygge en kasse, hvor vi kan have baden inde i. Og det er i hvert fald en start. Alt over det vil gøre det meget, meget mere muligt at rent faktisk få installeret badene, få installeret rørene, få installeret alle de her ting, der skal til, for at vi kan få, jeg vil kalde det et helt støbt træningscenter. Jeg håber, I har lyst til at hjælpe.